Hvem tager A? Ja, det gør jeg. Og Bibel nok. Bibelspørgsmål. Go squad, secure your objectives. Securing Alpha. Mohammed Bibel. Ikke noget standet. Securing Bravo. Enemy has C. Men der er også noget på B. Secure. Ej, fuck. Nej! Ej, det var nederen det der. Det er så fordi, den var så tæt på. Åh, vigtigt. Vi har de blue i hvert fald. Jeg kommer ud og ser, jeg får de green. Jeg har de green. Jeg har green. Nogen har blue. Der er en, deres caution. Det ligger lige efter det lille. Ja, deres caution ligger bare og fabber. Et andet, hold øje med Snake. Jamen, jeg får slet ikke spor. Han er bag mig! Losing A. Green one shot. Jeg sidder bare og kigger. We lost Alpha. Har fået af. Kom der box. Losing Bravo. Og så der kommer endnu A der secure. Jeg fik green. Jo. Jeg skal nok have Snake. Det er fikset spawns på den med. Bare hold den her. Der er en, der er caution. Hold det op, så. Ej, han er green eller hvad? Ja, så kontrol. I see you. Underground. Kom hen mod B, Jeg går ud green. Losing B. B1 shot, jeg fik ham. Top. Top map. Jeg tror, du har Losing B. We lost B. Ja, men altså. fucking ligger. Den sidder der, vender på kuglen. Losing Alpha. Jeg prøver for jer. Ikke alle sammen løber. Jeg har den blue. Jeg har den green. Der var green nu. B secure. En hænder bag ved green. Og så bare camp flame i stedet for at skubbe lidt mere. Ham der er i green. Hvor er han ikke? Cirka i green. Det ved jeg ikke, han skubber op og Jeg har green meget weak. Ja, der er endnu, han sidder inde i green nu. Han skubber ud. Så nu kan se dig. Losing Bravo. B. We lost Bravo. Enemy Enemy has B. Har vi kappet med i det? Ja, jeg fik en til på B. Hold green. Blue Street, jeg troede det var ham. Det giver ikke mening, mand. Jeg sidder om bag den der box. Securing Bravo. Der er en på det på green. Der kommer der en på green. I see you. Bravo secure. Jeg er på A. Losing Alpha. Der er Losing en Bravo. weak B. We lost Ej, han var Alpha. fucking på A, mand. We lost B. Og på B. Enemy has A. Kommer nok blue. Lad os se. Jeg fik en. Jeg jumper B. Securing Der Bravo. er en B. Skal du se, der er en der går green for caution. Jeg spawner snake. Han er Vi vil tage det her dobbeltcap lidt tid. Jeg kan få jeres blue B card. secure. Og jeg kammer. Top. Og så er der to ud green, C street. secure. I see you. Oh my fucking god, man. En ud green street. Spillet. Fik ham. Vigtigt. Så bare lad være med at skubbe mere. Så bare lige blive. Og hvor ellers hold snake. Men jeg står og top over nu. Altså de skubber green eller underground. Og jeg skal nok få at kigge underground, når jeg spawner. De spawner her i green. De skal Jeg bare spawner snake, jeg spawner snake. Så vinder de, mand. Skal jeg skubbe efter A? Skal jeg skubbe A, når de alle sammen skubber green? En på B. Losing De vil komme fra blue. To blue street, og så en. Du ser ham over til højre for dig. Det er en blue street. objective all is Ja, complete. jeg Keep går på green fighting. street. Ja, jeg er green. Jeg har kun soldat. Han har en fucking A, jeg er close. Jeg er green. Jeg holder lige snake, jeg får holde snake. Der er en blue. Fucking kun soldat, mand. Der var en Specialist Der er bonus en mere achieved. B. En mere B. Losing top. B. Lost Bravo. Spillet. Holder en green der. Blue street. B secure. That's almost up. Losing Bravo. Du har winget den her runde. Losing B. Jeg har bare vundet i gunfight, cirka. Losing B. Jeg går ikke. Jeg kun er at vinde i en gunfight. Skal også se.
job. Report to command for debrief.